Hej, mit navn er Mathias, men du kommer nok til at kende mig under navnet Surmati inde på min hjemmeside, som er www.surmati.dk. Så kommer til at være en slags hjemmeside med blog, videoblog og billeder samt meget andet. Men den her videoblog bliver sådan set den første, jeg laver i rækken. Og det første, jeg vil gøre, det er at præsentere mig selv. Og det vil jeg gøre med fem ting. Fem ting, som kendetegner mig, og hvem jeg er, og hvad jeg står for, og hvad jeg bruger mit liv på. Så jeg vil starte ud med at vise jer dem her. Nemlig nogle trommestikker. Fordi jeg er trommeslager, og har været det i pænt mange år. Desværre så har jeg ikke noget trommesæt, så det bliver mest i luften, eller på puder, eller hvad jeg kan komme til at slå på trommen på. Jeg er også trommeunderviser, godt nok kun for én elev, men det er også meget sjovt. Han er rigtig dygtig, og jeg får også meget ud af det. Så, og jeg spiller blandt andet rock, funk og meget andet. Så det var trommerne, der var en stor del af mit liv. Så kan jeg vise den her, som er en USB-dongle til internet, og den symboliserer så mit internet forbrug, og jeg er meget på internettet, eller jeg er mere og mere på, fordi at der er så mange muligheder i internettet, synes jeg, og internettet er værd at bruge, hvis man vil udfordre sig selv lidt via sådan en hjemmeside-blog her, som jeg er i gang med at lave, men også til at få netværk ud over hele verden, og ikke bare Danmark, men hele verden, og få connection til alle mulige forskellige personer og lære folk at kende på en anden måde. Så det var internettet, som er en del af mit liv. Så er der den her, og det er cola, en halv liter, og ja, jeg drikker sådan set meget cola i mit liv, men jeg er begyndt at tænke lidt mere over det, hvordan mit forbrug er, fordi at man hører så meget om i medierne, at folk skal drikke mindre og så videre, så videre. Men jeg drikker cola, så hvis du ser en ung fyr med en cola i hånden og så videre, så er der nogen en god sandsynlighed for, det er mig. En anden ting, som har en stor betydning for mig, det er den her, en sixpence kasket. Og når jeg tager den på, så kommer jeg til at tænke på to personer. Nemlig en trommeslager, som er rigtig dygtig. En trommeslager, der hedder Kasper Langkjær, som spiller i Danser med Drenge, og mange andre danske bands. Og ja, når jeg tager den på, så tænker jeg på ham, og tænker på de oplevelser, jeg har haft med ham, når han spiller koncerter. Så det er sådan en slags en cadeau til ham. Og derudover så er der min farfar, som bliver 85 i år, her til sommer, som også betyder meget for mig. Han er i hvert fald en af dem, som i min familie ligner mig rigtig meget i personligheden. Og derfor synes jeg også, at det er med god grund, at jeg bærer rundt med den her kasket, for ligesom at, ja, er her med i tankerne, når jeg har den på. Så jeg vil faktisk spænde hånden på. Så er der, den brummede faktisk lige før, fordi jeg fik en sms slags ting. Min iPhone. Og jeg fik den her for lige en måneds tid siden, og jeg er rigtig glad for den. Men generelt set, mobiltelefoner har altid været en del af mit liv, siden jeg var 15-16 år, da jeg fik den første. Og jeg tror, at den vil blive, generelt set, vil være en del af mit liv fremover. Når jeg enten skal tjekke mails, eller det, som man bruger en smartphone til i dag. Så en mobiltelefon er også vigtig for mig i mit liv, og har en stor del af mig. Så ja, det var vist de fem ting. Så kan jeg sige, at faktisk her for et par måneder siden, tror det er
3-4 måneder siden, måske mere, der begyndte jeg at bruge Twitter meget, og det er også et af grunden til, at jeg sådan set også har fået et større netværk og flere venner via internettet. Og der skal i hvert fald lyde en stor tak til dem, der har støttet mig, især med den her videoblogs, og givet mig nogle råd og så videre og så videre, og hjulpet mig i gang med at få en hjemmeside. Hjemmesiden, som jeg lige fortalte om før, er ikke op at køre op lige nu, men den vil blive i fremtiden. Så, men en stor tak til jer derude i Twitterland. Og ja, det var sådan set det i starten. Nu vil jeg uploade den her video, så I kan få lov til at se den.